Hvor er du på vej henad? Ned i Frankrig. Okay, jeg kommer lige om 7 minutter. Jeg skal snakke meget en gang. Yes.
tilbage. Hello. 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 Hvad? Jeg sagde bare, hvad så? Hvad så, du troede, så er du... Hvad laver du? Ja, det kunne jeg. Okay. Kører du derfra? Hvad? Hvordan kører den så? Den kører fint, som alle andre. Kommer du til at køre den aftrukken? Ja, den skal køre de der... Før jeg skal have ny igen, den skal først op. Den skal op til 60.000 måske. Eller bare 4.000 eller 40.000. Det er sådan lidt. Ja. Men du har da ikke solgt de andre lastbiler, du? Nej, jeg har givet den til de andre af mine lastbilschauffører. Han har så nu kan din egen, din egen firma. Han, du har nogle kører for dig, så tjener du penge. Mm. Så nu skal jeg sænke det. Ja. Har der været nogen besøg i kanalen, imens jeg har været væk? Hvad?
Har der været nogen, der har joined TeamSpeak, mens jeg var væk? Nej. Okay. Den her hurtige, eller de her lange køreture, vi har, den kan da hurtigt til at komme op på 40.000. Ja. Kunne du godt finde på at køre flere gange efter den der? Måske. Du ved, vi gerne vil sætte til dig. Du skal nok bare vide, du kan daffe, ikke? Okay, det er jeg skide på. Mhm. Måske næste gang, så er det en... Det finder jeg lige, hvad for en de skal have. Vidste du, at Spotify nu er gratis på mobil og tablet? Og vi mener ikke blot en gratis prøveversion. Vi mener altid gratis. Du skal bare downloade den nyeste version af vores app, logge på og begynde at lytte. Så ved før jeg kommer derned, tror jeg, så har jeg måske kørt 1000 km. Love rock? Yeah. You'll find thousands of ready-made playlists right here on Spotify. Like this one. Why don't you all fade away? Jeg lader, jeg beholder den her måske lidt længere. Kører den godt? Ja, det synes jeg. Like what you hear? Hit the banner to listen to the playlist right now. Med fart. Og den giver gas og hurtigt op og... Den kan da snegle. Nå, ja. Altså,
så jeg er spændt på, at den kan følge med i volleyballen der i køret. Tror du, den brænder på volleyballen? Hvad? Tror du godt, den brænder på volleyballen? Det tror jeg ikke. Det tror jeg næppe. Jeg kan. Jeg håber, at jeg kan følge med. Sådan lidt bedre at følge med. Sådan den der hader, den næsten ikke følge med. Arh, de der volleyballer her, de kører fandme stærkt. Jamen, det er den anden skat, ja. Han går op for mig. Ja. Hvor mange heste er der inde? Pas, det har jeg ikke kigget. Det er derfor, det har blivet med det, fordi jeg har en kammerat, han brugte en multibet. Lige pludselig er det sætte blastbisen, der er så op til 380 heste. Ja. Har du været underløbet på den, når du gør? Hvad? Har du underløbet på den lastbisen, du gør? Nej, jeg har kun kørt, jeg har prøvet kun kørt 150 timer. Jeg vil spørge, om der er underløb, for der er kommet et underløb i bare på Scania. Der er den nye motor i den, der er et underløb. Nå, jeg har de der motorer, som jeg kommer op i ja. Nippe. Ja. Jeg er ude at prøve at køre en main lige nu. Hvad? Jeg skal til at prøve at køre en main. Okay. Nå, du har også skiftet en ny bil. Ja, jeg har faktisk fået lyst til at prøve at køre noget andet nu. Jeg er træt af at køre Volvo. Ja, det bliver man lige pludselig. Jeg har også kørt 14.000 km inden nu. Okay, så har jeg kørt lidt mere end du har med Scania. Ja, du skulle tænke på de der 14.000, det kørte på 2 dage. Okay, ja. Der er bare ét problem i dag, sådan en manhed har ikke så mange heste. Nej. Jeg tror, de finder ud af, at du kører også noget end en anden lastvogn. Ja, jeg fatter ikke, hvorfor de andre ikke også prøver et sted, hvor de ved med at køre Volvo. Ja, og Scania. Ja. Selvfølgelig, det er jo ikke det fede lastbil. Det er jo dem, som folk, der er flest mennesker, der kører jo. Men ja. Man skal prøve noget en gang, men så kører man sur i det. Jep, det gør man. Ja. Jeg har kørt lidt sur i Scania. Ja. Hvorhen i Frankrig er du på vejen, sagde du? Men det så skal lige brænde. Kræftet med 30 skal brænde til den, før vi kan se kortet. Nå. Det skulle vel ikke være Paris? L-Y-O-N. Hvor er Lyon? Ja, det har ikke været endnu. Hvad, kunne du selv få en tur til Paris bagefter? Ja, hvor fanden ligger det? Den ligger lige næste, det er hovedstaden på Frankrig. Ja, det er jeg godt klar over. Kan lige se, hvor fanden det er. Det er fordi, jeg har en fucking god tur dernå. Har vi helt svært ikke med... Er det ikke Paris med T, eller hvad? Med S? P-A-R-I-S. Tror du godt, du kunne køre dig bagefter igen? Og til en tur til Paris? Ja, hvis jeg kan finde den her kortet. Den, hvis du kører, når du kigger på kortet? Ja. Så den er ved Lyon, der hvor du skal til? Ja. Så kører du bare lidt omgang. Så helt oppe toppen, der hedder Casillas. Så nede sådan en, der hedder Lille. Og så nede den, så er der så en, der hedder Paris. Som der ligger sådan lidt over Frankrig-mærket.
Nå, der. Jeg har godt set den. Det er R-E-I-M-S. Ikke den? Paris? Nå. Jo. Lige kan jeg sige, den hedder P-A-R-I-S. Er det R-I-M-I-S, du fandt der? Nej. R-E-I-M-S. Ja, det er rimeligt, men den, du fortalte om ved siden af det Paris, det der, jeg kører til nu. Okay. Går du måske, du kunne tage en tur der bagefter? Ja, det tror jeg, hvis jeg kan få sådan en deroppe lidt. Nej, så kommer du egentlig stadig. Ja. Nå. Jamen, hej livestream. Hvad? Jeg sagde bare hej til den livestream. Jamen, jo. Så tager jeg sgu en lille tur ned til Frankrig og Paris. På rejse? Ja, på rejse. Det er en rejse, jeg kører og flere meter. Ja. Jeg er glad for, at vi ikke skal holde pause sådan 4 timer. Så skal man holde pause, og så igen 4 timer det. Så kommer man aldrig derned. Ja. Til tiden, men så får man ikke nogen penge. Nej. Han kører faktisk rimelig godt med en her. Hvad er du joined your channel? Halløj. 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 Hvad så? La voy. Jeg er på vej mod Paris. Hvad? Jeg kører i en man, der er på vej mod Paris. Jeg er lige på at køre min lastbil. Vi skal lige ned til Frankrig. Ja. Hvor kører I henne? På vej ned. På vej ned mod Paris. Ja, jeg er ned i Frankrig, et eller andet sjovt. Nå, jeg lige kørt fra Hanover til mod Amsterdam. Ja. Hvad hedder du? Det er overhalvandet man. Hvad hedder du indgame? Jeg hedder Denmark Owner Mr. KDK. Okay. Nå, så er det ikke mig, der lige overhælder dig. Nej, fordi jeg er lige blevet overhældet af to. Ja. Hvad lastbil kører du i? Scania. Ja, det kunne jeg godt have sagt mig selv. Jeg er lige på at køre nyt. Jeg er blevet træt af at køre Scania. Hvor du så er jeg på at køre man. Ja, det plejede jeg sådan en gang. Men så gik jeg over til Mercedes. Gik jeg over til DAF. Så gik jeg over til Volvo. Så gik jeg over til Scania. Ja. Men jeg har godt lige sådan et skift en gang imellem, så kører jeg sur i lastbilen, så gider jeg ikke køre det mere. Nej, så må man hellere køre i Vigo eller sådan noget. Ej, det får du mig fandme ikke op at køre i Vigo, eller der i Vigo, eller Renault får du mig op at køre i. DAF? Du skal DAF, prøve det. Køre. Du skulle da se det går, der var der bare haters mod mig, der var kørt DAF. DAF af. Forstod du den? Jeg skal køre væk med min DAF. Ja, DAF af. DAF, og så A. DAF af. Det er fordi, jeg har en account for at køre i DAF. Ja. Der har jeg jo ikke råd til andre lastbiler. Nå. Så. Men den kører faktisk rimelig... For helvede, den kører faktisk godt, den her man her. Det er en man med 8. En to akslet. Nøj, den her Scania, jeg kører langsomt. Ja. Det er fordi, den er ikke helt opgraderet i det bedste endnu. Nå. Nå. Den her account er jo kun level 9. Nå, ja, det er vel 88, nej 89, så kommer level 90 snart. Og har ikke snippet min level. Det er et gem, jeg har haft lige siden jeg startede der rive for at komme ud. Nu skal jeg lige restarte mit spil. Hvorfor det? Jeg skal ind på min anden account, hvor jeg kører i alle mulige lastbiler, hvor jeg har alle. Ja.
Der er også man, den overvejer lige at køre i lidt. Ja, så kan vi møde hinanden i Paris, hvis der. Så kan jeg tage et job. Hvor kører de egentlig fra? Jeg kører op for, hvad hedder det? Det kan jeg sgu huske. Jeg kører på Polen, ja. Hangover. Hangover, ikke Hangover, men Hangover. Kørte du fra der? Ja. Jeg kører ikke fra Polen. Hvor fanden kørte du derfra? Hvor langt til sådan er det, du kørte derfra? Det er 5 minutter siden. Så du har ikke lagt mærke til, at jeg var oppe i byen? Var du oppe i Hangover? Ja. Seriøst? Ja. Nå, okay. Kom ind igennem manen, og så kører vi på Paris, så holder jeg og venter på dig. River Dennis, hvem er det? Halløj. Halløj. Okay, han er ikke dansker. Hello. Han må ikke være hernede, hvis han ikke er dansker. Så skal han derfor ikke. Jo, han må godt være hernede. Jamen, det er meningen, det er kun for danskerne. Det ved jeg godt. Hvis han kan dansk, så må han godt være her. Men hvis han ikke kan... Det er meget, meget sjovt en gang imellem, når der kommer sådan en udlænding ind. Det er rimelig sjovt, der hedder lige efter en spanjol og hanne. Hvad skal du derfor af? Can you speak English? Yes, I speak English. Little. Hvordan fandt jeg nu, man siger, hvorhen er du inde i EU-truk? Er det ikke how are you in EU-truk? Jeg synes ikke, han burde være hernede, hvis han ikke kan dansk. Can you speak Danish? Yes, I speak English. Okay. What is your quantity? Okay. Skal jeg spørge ham, om han ikke kan finde en knæ? Jo. Can you get a read to English channel? No. Thanks. User left your channel. Jeg kan lige til at sige, er det en pige eller hvad? Og det var en dreng. Ja, fordi det var sådan en virkelig mærkelig stemme, man kunne høre. Jeg synes, den her DAF, den holder godt med diesel. Den bruger ikke sådan så meget, som Scania gør. Nej. Hvad hedder du egentlig i virkeligheden? Med mig? Ja. Hvad hedder du i virkeligheden? Jeg hedder Andreas. Ja, det var om, jeg spillede med en, der hedder Andreas i dag. Hvad? Jeg spillede med en, der hedder Andreas i dag. Nå, okay. Men hvad hedder du? Jeg hedder Torbjørn. Torbjørn? Bare du ved, Torbjørn er... Hvad hedder... Dalton, han sidder og livestreamer. Nåååå. User joined your channel. Halløj. Halløj. Hallo. Det er ham, der er igen. Spanien, halløjsa. Spaniela. User left your channel. Han er livet. Juhu. Woohoohoohoo. Hvad, skal jeg holde det siden, så du kan købe på Paris? Jeg holder det siden, så venter jeg på dig. Nå, hvem mig? Ja, så du finder en tur til Paris. Men jeg skal lige købe en mand. Jamen du, bare den opfattelse, skal du finde en tur fra Hangover. Ikke Hangover, men Hangover. Skal du finde en tur fra Hangover til Paris? Ja, det kan jeg gøre lidt mand. Ja, så holder jeg lige ventet, jeg skal lige ud med porcelæn. Kommer lige med. Ja. Sidder du og livestreamer lige nu? Ja, det gør jeg hver dag. Lige nu? Ja. Hvor mange sidder der og ser med lige nu? To. Det er mig, og så ham den anden en. Nå, hvad hedder kanalen, kollega? Vent lige. Okay. Så sender den lige til dig. Er det en 2-aksel eller en 3-aksel? Det er den største. Nå, okay. Den største motor og alt det der i. Nå okay, kan du så hæve dækkene på den? Om jeg kan hvad?
Hvis du køber den tredje nederste i hjulene der, så kan du faktisk hæve bag den bagerste aksel på U. På U? Ja, hvis du køber den der, de hjul, når du er ved i hjul der, eller aksel der, hvor mange vægten skal på dig. Så den aller, tager du hele bunden, så tager du den tredje nederste. Tryk på den, og så ser du den vælger du, så kan du nemlig løfte den aller bagerste. Men jeg kører kun med en to aksel, så kan jeg få lige et sideblad på. Jeg synes, det er pænt at køre med sådan nogle sideblad på. Så man kan trykke på U, eller hvad? Ja, når du kommer ud, hvis du valgte den, som jeg sagde, så trykker du på U, når du kommer ud, og du køber den, så hæver akslen, eller baghjulet. Nå, den træder nederst. Ja. Jeg har sendt den til dig. Ja. Hvad? Ja, ham der her. Var det til mig? Han spurgte det, hvad den hed. Spurgte du, hvad den hed? Ja, min livestream, han er så. Nå. Hvad er det? Det gør. Så kan du hæve aklen. Så er det ikke... Jo, hvad er det? Så prøv at kigge på baghjulet. Nå, det hænger sådan. Ja, det hæver. Det er som at sænke din aksel. Kan du sænke din aksel? Kan du sænke den nedad og opad? Ja. Skal du bare trykke på U-nøden? Skal du ned og trykke på U-nøden før? Nå, det vil jeg ikke. Tak. Det var altså lidt. Der er det var sådan lidt. Men du kan også vælge den anden, så kan du hæve den midterste aksel. Så kan du nemlig også hæve den, når du kører. What? Det er lidt kompliceret, det der. Jeg tænkte, skal jeg køre tilbage til hangover, og så prøve at hente dig? Hvis du har lyst, så må du gerne. Så lige skal også tage turen. Men jeg kan sige lige, hvor jeg er lige nu. Hvorhen er du? Jeg holder... Nå, mit lag ligger væk. Jeg holder i Dortmund. Kom op i hangover. Er du deroppe lige nu? Jeg er på vej tilbage til hangover, så vi kan køre sammen til Paris. Så kan jeg lige så godt starte forfra med turen. Du brugte ikke nogen penge, som du... Jo, fordi jeg skal først aflevere den om... jeg skal først aflevere den mandag klokken 17. Og det er først kun lørdag nu, så jeg har masser af tid, så det kan jeg godt nå. Ja. Hvis jeg ikke har nogen, der går lige ned til Paris, er det så okay, hvis jeg... Så afmelder jeg bare mit job, så vi kan køre sammen. Har vi egentlig ikke spillet sammen før? Jeg synes, jeg kan kende din stemme. Jeg tror, du genkendte den fra i går, hvor jeg var inde. Ja, det kan så godt være. Jeg ved ikke, om du har hørt nogen, der irriterede mig i går. Jo. Fordi de hele tiden sagde, at der er fag til mig. Ja, var det ikke fordi, det var fordi, du kørte der aften, og så smuttede du selv sidst, gjorde du ikke? Jeg gik ud, og så spillede jeg sammen med nogle af mine andre venner, hvor vi snakkede om Skype. Du sagde, at nu går jeg og spiller med nogle af mine andre venner. Ja. Eller nogle af mine venner. Ja, sådan ja det kan jeg godt huske. Det var altså kun for sjov, hvad vi gjorde. Det var kun for sjov, jeg gjorde. Jeg ved ikke, hvad de andre der. Jeg tror kun, det var for sjov. Det er sådan noget pis, vi laver, hvordan vi kørte op. Ikke også, Dalton? Ja, hold kæft, det var sjovt i går. Hold da. Ja, skal jeg fortælle dig en ting en gang her? Nu skal du høre en ting, min ven. Hvem? Med mig? Nej. Det er en, vi var oppe i hvad hedder nu her på toppen der? Et eller andet A. Aberdeen. Der var vi oppe en tur. Det var også helt fint, at det hele. Så når vi på vej ned i, så kommer der... Jeg kører der forrest, så jeg kører sådan en polsk, sådan en fuld polakker. Så vil det så sige, at da vi kører ned, så kommer der en modkørte i min vejside og i den anden vejside. Så jeg kunne ikke gøre noget. De var begge to på vej mod mig. Vi kørte i engelsk side. Jeg trækker op. Han trækker os op. Det vil så sige, at den der kommer bagfra, der vælte to lastbiler fra vores hold. På grund af min skyld. Så kører vi så videre. Så det er ikke jeg får igen, for jeg sagde, at de skulle vente, så overhælder jeg hele ordet. Så kører vi så op, fordi jeg er i den, der var engelske side, så kører jeg så op af, så jeg kører lige ud, ligesom nu, når man kører i Europa. Man skal op ind gennem... Hallo? Ej, det er ham igen. Please, can you ikke get away right now? Kan jeg kontakte natten? User left your channel. Jeg var så tæt på at skrive til ham, der er admin. Ja. Jeg var så tæt på at skrive... Jeg ved ikke, jeg er helt til at... Ja. Jeg har faktisk en Volvo, der har kørt 14.000 km.
og ja, den har kun kørt, den har kun kørt i 2 dage nu. Altså ja, jeg har en Volvo, der har kørt 14.000 i 2 måneder. Hold da kæft, det er så langt så. Det er fordi jeg også bare random kørt i Scania. Jeg har kørt 28.000 i en Scania og 100.000 i en anden Scania. Ja, men det er fordi mig og Dalton, han hedder Daniel, mig og Daniel, og så en der hedder Niels, og så en der hedder Oscar. Og jeg kan ikke ud, var der flere? Ja, der var en, der hed Martin. Vi lå og kørte frem og tilbage til op fra Aberdeen, og så kørte vi hele ned til Italien. Og så, nej, ikke fra Aberdeen, og ned til Tjekkiet. Og så lå vi kørte ned fra Italien, og så op til, Storbritannien og sådan nogle ting. Enkelt. Ja, sådan hele frem og tilbage. Hvor hurtigt kunne I køre? 90. Hold da kæft, det har taget hele dagen. Ja, jeg spillede fra klokken 12.55 til klokken 9. Eller 10, der slukkede jeg. Der er noget ned til mit læs, hvor jeg skulle nå at aflevere. Bare så tænder du i, du ved... Endnu. Jeg er snart nede i Hangover. Eller oppe i Hangover, men også mere at sige. Jeg er lige kørt forbi Bremen. Du har jo ikke en garage nede i Bremen. Nej, jeg har ikke en garage i Bremen. Og hvad laver du oppe i Bremen? Jeg er på vej tilbage op til Hangover, jo. Jeg kørte bare forbi ude på motorvejen. Ved du, hvad jeg gør her? Jeg afmelder mit job. Og så tager jeg lidt teleporter mig ned dertil. Hangover. Har du også en garage i Hangover? Jeg har garage. Jeg har 7 garager. På et tidspunkt, der havde jeg næsten alle garager, men så skete det, at mit spil det blev bare reset. Det hedder mig også lige det, man har lyst til at ske. Jeg kører lige til siden med lasten her, så ikke der er nogen, der brager ind i mig og reporter mig. Du siger ikke så meget, Balsam. Hvad? Du siger ikke så meget. Nej, jeg koncentrerer mig. Nå ja. Hvad hedder du egentlig inden i spillet? Det samme, du hedder... Har du ikke fornået, du har vel ikke en græs op i Hamburg? Nej, kun af Hanover, Rotterdam og så var det Luxembourg. Fuck. Har du gang? Kan du måske komme til Hamburg? Mødes i Bremen. Mødes i Bremen? Det er jo halvvejs. Ja, men jeg har nemlig afmeldt min køring, eller den jeg kører med. Hvis du egentlig går op på, du ved godt Mercedesen, så er den allernederste, eller du kunne faktisk få sådan en sideplade på Mercedesen i træakslet. Det har jeg set. Men der er bare fejl i det, så trælerne de bukker igennem skærmene på den jo. Der er så mange bokse egentlig. Ja. Men jeg har ikke lyst til at køre med en trailer, hvor det hele bokker igennem, og hvor det bokker det hele, sådan det gider jeg ikke. Jeg holder nede hen i Bremen og venter på dig nu. Jeg regner det med, at du har gået i East. Kan det passe? Nej. Har du ikke gået i East? Nej. Jeg vil fucking gerne have det. Jeg har ønsket mig øvetruk i julegave, altså mit eget et spil, jeg har forlået min ven. Man behøver ikke spille multiplayer uden med CD jo. Så jeg bare lod hans account hen til, så har jeg ændret mit navn og sådan ting. Og så får jeg mit eget spil. Jeg ved, jeg får mit eget spil, jeg har set min mor købt det. Så får jeg mit eget spil i julegave. Og så får jeg gået is med dertil og alle DLC'sene. Ja, du siger i stedet, hvad er det for en julegave? Jeg kom lige til at kigge i posten, altså. Altså den poster stod inde på hendes tøjskab, op i en masse gæmpe bag. Var hun ikke hjemme? Nej, nej. Jeg skulle ikke sige, hvad det var. Så siger nå, det er en lille fin gave her. Jamen, jeg ved også, jeg ved også, hvad jeg får at gave. En af tingene. Hvad får du? Jeg får Farming Simulator 2005. Nå, det kunne jeg sgu da godt gratis. Jeg har en kode, som jeg ikke har brugt til en skid. Ja, der er en af mine venner, han har fået sådan en kode til Farming Simulator 2015. Men han har ikke kunnet knække den. Du kan bare sige, at man kan få en kode meget rart, hvis det er. Virker den overhovedet?
Om det lige, ja, jeg betalte de der 300 kroner for det inden for deres originale hjemmeside. Men jeg har bare, jeg fik bare spillet i på kassette, så ville jeg da hellere have det i kassetten. Så du siger det bare til dem, okay? Ja, ja. Og jeg skal nok, ja, det er snyder ikke sådan noget, bare roligt. Og jeg skal ikke have noget for det, det er gratis, det er nil, det er bare et eller andet. Det er sådan noget, jeg lige giver. Er det, det kunne være så sjovt, hvis man kunne tage begge baghjul op, du ved. Og så bare køre rundt og tage style eller sådan noget. Ja. Tag, løft boogierne om bag jer. Det kunne være fedt. Hvis du ved overhovedet, ved hvad boogie betyder? Nej. Nå, det betyder bare, at du kan løbe. Det er aksen, det er boogien. Det er fordi, du har et ekstra hjul bagpå, jo. Den her træerklod, det er boogie. Men hvor skal man mødes henne? I Bremen. Kører du lige nu? Jeg har lige ved at vælge en lastbil. Hvad skal vi køre? Skal vi køre Man, eller skal vi køre DAF, eller skal vi køre Volvo, eller skal vi køre Mercedes? Jeg kører Man, ja nu. Det er fandme, det er fandme en aftale. Men de har kun 600. Hvad? Man, det kører også rigtig godt. Den kører fandme godt. Det er utroligt godt, en Man, jeg kører. Det var min aller første lastbil. Skal jeg fortælle dig en ting? Hvad? Ja, min onkel, han kører faktisk en betonkanon. Ved du, hvor en betonkanon er? Hvad fanden er betonkanon? Jamen det er sådan en, du ved godt, når man bestiller beton til et hus, så kommer der sådan en med sådan der tromme, der drejer rundt bagpå. Sådan en lastbil med sådan noget beton kørende i bag. Nå, sådan kører din onkel? Ja. Hvor gammel er han? Gammel han er, han er 40. Og din morfar? Min morfar og min mor, hun er 32, min far er 30. Er de skilt eller? De er ikke skilt, de bor sammen, og jeg er 13, vi er 14. Så jeg har unge forældre. Hvornår bliver du 14? Det gør jeg den 13. november. Det er, jeg har næsten lige fødselsdag. Ah, okay. Jeg har fødselsdag lige om 6 dage. Hvor gammel bliver du så? 13. Tillykke med det. Lige den 22. december. Ja. Så glæder du dig vel også? Ja, man får da dejlige gaver. Ja, jeg elsker os. Jeg er helt vildt at komme med Hamburg. Det skal jeg sgu da ikke. Det sjoveste er ved jul. Nogle gange så ved man allerede, hvad man får i gaver. Ja, og det er sådan, man ikke skal sige til sin forældre, når man ved, hvad man får. Nej, det er virkelig dumt. Det er virkelig, virkelig, virkelig dumt. Så får du det ikke engang. Det kommer jeg til at gøre den ene jul, og jeg har set det. Jeg købte det helt. Nu kunne hun gøre nogle hylde, så hvor hun købte. Hun kom og købte sådan en stegepan, og hvor hun prøver det, ikke? Prøver på sokkerne, ikke? Har du engang fået en stegepande, eller hvad? Nej, hun ville sige, at den der stegepande blev godt givet mig tilbage igen, men det er sukkerne på for. Ej, det var så bare en joke, hvad hun gav mig dem. Altså, og så fik jeg så rigtig gave efter, og så fik jeg så helt lidt i spillet. Jeg synes også, Farming Simulator 2015, det er også et sejt spil. Ja, det er det også. Kan jeg godt lide det, det er helt nye, fordi ja, jeg har lige det. Ja, jeg har jo spillet faktisk alle farminger indtil videre. Ja. Er det ikke 9'eren, der var den første, eller hvad fanden var den nu? Det er 8'eren. Jo, det var faktisk 8'eren. Jo, det kan godt passe. Jeg mener bare, at det var 9'eren. Nej, det jeg er ikke sikker, at det kan godt være 9'eren. Ja, jeg tror faktisk, det var 9'eren. Ja, eller ja, det, jeg tror kun, det kan være 9'eren. Ja. Jeg kan godt lide det. Der kommer sådan en TNT look, du ved, lock. Ja. TNT 3 eller fanden eller hvad. Mhm. Så kommer jeg bare kørende op foran dem alle sammen. Ja. Så holder jeg Bremen igen med manen. Så er jeg Bremen. Kom ned til garagen. Er du allerede frem? Jeg rejste bare hurtigt. Jeg overvejer lidt at købe den her garage, så jeg altid kan rejse. Gør du det? Det vil jeg køre, altså. Hvis du har råd, altså. Ja, det har jeg. Er du allerede? Bare sådan derudad. Ja, derudad. Er der progaming.dk? Ja, det er det. I går blev jeg bare kaldt en fuld tysker. Ja, nej, fuld skridt. Hvad? Fuld russer. Ja, fuld russer. De er mine åbenbart, der kører som en fuld russer. Hvem kaldte da det? Ja, det gjorde Dalton, og så gjorde... Når det er dig, der er Mr. Kage.
Der kommer du kraft rejse mig. I en blå maren. Må jeg se kvælderen? Jeg tror, du findes ramme der. Hvad synes du er min man? Jeg ligger med. Ja, den ser også okay ud. Hvad level er du egentlig i? Jeg er i 89, og jeg selv kører op hele vejen fra start af. Jeg har masser af accounts. Jeg har en, hvor jeg cheater på, og så har jeg nogen, hvor jeg kan cheater på. Hvordan får man ind i sin egen private nummerplade? Du går på deres hjemmeside, og så laver du den. Jamen, hvordan får man den in-game? Jeg har lavet en, jeg har fundet for den game. Ja, jeg aner ikke lige, hvordan man får den ind, men... Nå. Jeg har aldrig nogensinde gjort det. Det er kun mine venner, der gør sådan noget. Du har da også en anden nummerplade på din lastbil, det kan jeg da se. Jeg ved også godt, hvordan jeg gør noget. Jeg har bare gennem at logge med min multiplayer, eller til online-profilen har jeg gennem at logge med. Nå, skal vi se, hvor vi kan få et job til? Ja, lige 2 sekunder. Jeg ja, så skal jeg ikke finde en op til Paris, så? Jo, lige 2 sek. Ja, det behøver du sådan set ikke. Vi skal lige finde, hvor vi kan køre til hen. Ja, jeg er nede i Frankrig. Jeg kan køre ind ned til Italien, til Milano. Der kan jeg også se, når jeg kører derned. Ind ned til Milano her fra 17 ja. Timers kørsel. Så kan jeg køre over til et land, der hedder Pleje eller en Pleje. Eller nogen der fucking... Plejehjem? Det ligger helt over i, ved England. Ja. Helt nede i, sydlig, helt nede på den. Hvad starter du med? Hvad starter du med? Men er Milano, kan jeg gøre til? Jamen, jeg kommer ind igen. Jeg skulle bare lige ud og sætte min nummerplade. Jeg har fundet, hvordan man gør. Men mit andet bedste job herfra, det hedder PLYMOYTH. Ja. Jeg skal lige restart mit game. Det er fordi, min nummerplade kom på nu, så skal man åbenbart lige reset. Ved du, der står min nummerplade? Hedder du ikke Torbjørn? Jo. Torbjørn? Ja. Vil du vide, der står min nummerplade? Hvad står der på den? Der står Madsen. Madsen? Det kan vi lide, når du står på den. Jeg vil gerne vide, hvad vi skal på min fødselsdag spise 2 dage før jul. Det er nok lidt underligt, men vi skal hjem lave pizza. Fedt. Det smager også godt. Nu bruger du til din computer. Så hvad mus? Ja. Razer. Nå, jeg har bare sådan en... Thunder. Jeg har bare en Logitech. Jeg bruger faktisk har 3 mus til at stå. Sådan to helt normale, og så sådan en, der faktisk har makro på. Ja. Prøv at se, hvad der står på min nummerplade nu. Det kan jeg lige komme ind og se. Ja. Der står Madsen. Ja. Hvad synes du om min maling på lastbilen? Den er okay. Hvad synes du om min dæk? Jeg synes, de er så fede, de dæk her, kører mig. Kan du godt se, at jeg gør det her? Ja, det kan. Jeg kan også godt høre det, når du trykker. Nå, hvor kan du køre til? Det kan jeg lige kigge. Rack Center. Bruger du push to talk knap, eller bruger du bare voice activator? Hvad mener du? Jamen push to talk, hvor du skal trykke på en knap for at snakke. Nå, M på Teamspeak? Ja. Nej, vi snakker. Jeg snakker bare. Snakker det. Okay. Kan du trykke på en knap? Ja, jeg har sat den ned, så du skal trykke på en knap. Hvor kunne du køre til, sagde du? Jeg kunne køre til Milano. Kan du køre til andre steder i Milano? Kan du køre til Genève? Nede i Frankrig? Hvad sagde du, det hedder? Genève. G-N-E-V-E. Hvor mange tons skal du køre med den ned? Jamen, kan du køre den ned? Ja. Hvor mange tons skal du? 15 tons eller 23 tons. Jeg har 200. Jeg har kørt med... Jeg skal køre med 21, så jeg tror, du skal tage 23, som jeg har en udfordring. Ja, så gør jeg det. Jeg kan køre op til... der vi var i går.
Du kan ikke køre til Genève? Nej, det tror jeg ikke. Hvor ligger det hen? Det ligger nede i Frankrig. Det er sgu lang tid siden, jeg har været dernede. Det er fandme også... Nej, jeg var faktisk... Genève? Hvad er det? G-I-N-E-V-E. G-I-N-E-V-E. Det kan jeg ikke. Nå, okay. Kan du så køre noget ned? Prøv at tage et eller andet, køre ned til Frankrig, for eksempel. Det skal bare være ude i siden der, eller? Jeg kan komme ud til Paris, tror jeg. P-A-R-I-S. Jamen, vi kører til Paris, vi kører ud til Genève. Jamen, jeg har kun en op til Paris, og så en tæt på, jeg holder nu. Du kunne køre til Paris, og så se om du kunne få et andet job derfra. Bare køre til Paris, så. Det gør jeg så. Jeg er lige oppe og hente op på noget, der hedder A-C-S-S et eller andet. Jeg kan ikke huske, hvad den hedder. Jeg får hende min fragt der, så bare du ved det, Torbjørn. Nu skal nok min mor, hun kommer lidt. Men har lastbilen så kører? 822. Fedt. Så er jeg tilbage. Ja, hvad skal du? Min mor, der kom ind. Magte bare ikke lige at smage til hende. Mens I skulle. Nå, er du allerede kørt, eller hvad? Jeg holder, jeg skal på vej. Kør ned på afkørslen og holder, så vent deroppe, så kommer jeg derned. Eller vent op ved tankstationen, okay? Nede i byen. Kom ned til din garage og vent. Det siger vi sådan. Nej, kom ned til sådan en tankstation i byen. Vent der. Jamen, jeg kan ud til tankstationen i byen. Ja, der kommer jeg også. Det skal ikke være nede ved garagen. Det skal være den rigtige tankstation, der holder. Er der? Det er sådan en agtig, hvor man kører ned ad en landevej. Kan det passe? Ja, hvis det er der kommer der, så er det. Det er meget, jeg kan lige. Skal vi to køre med samme vogn, eller hvad? Ja. Jeg har bare to container, hvor du kun en. Skal jeg vende om? Ja, det vil nok være en god idé. Hvor mange DLC's pakker har du? Jeg har 6 pakker eller sådan noget. Har du den kode til at aktivere dem egentlig? Alle sammen? Ja. Ja. Må jeg måske få den dig, så jeg kan ende med at komme til at køre med skib? Af hvad? Har du den kode, du skal aktivere, før du kan bruge dem? Nej, det har jeg ikke. Jamen, det plejer man bare for, synes jeg. Nej. Nej, jeg har købt mine, så jeg får det ikke. Hvor du købt din hen, sagde du? Jeg har bare købt mine til spil ved siden af. Jamen, så du har min CD? Ja, det er min DLC. Okay. Hvor mange DLC er der så i den? Er alle DLC's i den CD, du har købt? Hvad? Du har købt en CD med alle DLC's'ene på? Jeg har købt det her Aero Truck på Steam. Nå ja, men hvad med DLC's'ene? Hvor du købt dem henne? Dem på Steam. Nå, okay. Kan du så bare kende... Jeg ved, man skal have en kode for at aktivere det på Steam. Nej. Det er... Nej, men jeg ved, man kan gå ind og få en kode til det, som man har. Jeg synes ikke rigtigt, du er noget togrum på lastbilen om, Torbjørn. Hvad er det for en klan, du spiller for? Jeg spiller for noget, der hedder... Det kan du se, hvor er mit navn. DTC? Ja. Jeg spiller min egen klan. Ja, hvor mange er der med i den? Vi er 10 personer. Og skriver I alle som logbog? Eller var det dig, der ikke skrev logbog? Vi gider ikke at skrive logbog. Vi gør okay. Bare og hygger os. Men er der så ikke også nogen, der skriver logbog? Nej. Vi begynder på logbo. Nå, okay. Vi skriver bare på Skype, hvor hurtigt de har lyst til at køre. Så synes jeg bare, det er fint nok, hvis de vil køre af fælles. Ja. Vi har bare en fartgrænse. Vi kører som når vi kører konvoj. Ja.
Og hvad er den fartgrænse? 85. Så har, så kan alle sammen til at overhave. Vi holder lige ind herinde. Hvad? Jeg skal lige holde gang. Okay. Jeg kan bare. Har du ventet lige? Jeg kan holde sig lige nærmere, men jeg er lige sidst. Livestreamer du endnu? Ja, ja. Jeg stopper ikke, før jeg går og seng. Er du så også ligeglad, hvor mange der ser med på den? Hvad? Hvad hvis der så ikke er nogen, der ser med? Det er ligeglad med. Jeg skal ikke holde lidt foran. Jeg holder lidt. Du må ikke køre for lidt foran dig. Jeg tror altså sådan senere, når folk lige begynder at komme hjem fra skole, så kommer nogen nok ind og kigger. Ja. Nogle gange så jeg har haft 7, og nogle gange har jeg haft 10, og så det er fint nok, de kommer, så går det. Jeg har ikke krav, de skal blive her. Nå, skal vi køre? Men jeg er fuldt med at køre, men de er ikke så hurtigt optræk. Manen her. Nå, efter noget tid er de. Ja. Nå, men... Vi skal bare lige huske at sige til hinanden, at vi overhælder, fordi der er en bog i sådan en kage. I spejlene kan man ikke, men ikke rigtig vurdere, hvor langt man er fra hinanden. Nå, jeg har lige sat fartpilot til, fordi jeg lige hurtigt skulle gøre noget. Nå, ja. Man kan bare høre, min arbejder. Ja, det gør min også. Men det gør alle lastbiler. Vil du online, når du kører din DAF? Ja. Jeg har lige købt den, næsten. Kan du få med dig? Nej, jeg kan med. Jamen? Det regner i mit spil. Nå. Igen. Wait, er du allerede kørt eller hvad? Jeg har holdt ind. Jeg skal lige til at sige DAF af, fordi du kan det DAF. Hej. Nej, han der... Hvad er det nu, du hedder? Dalton. Dalton? Hvem var det, hvad hedder det? Det er Daniel. Hallo. Hej Christian. Det er mig, der holder her, hvad du ved det. Nej, jeg tager bare lige forbi til, lidt. Om du kommer med. Nej, det er der. Hvad? Du er i logbog, eller hvad? Nej, det er der, sagde jeg. Fint. Jeg har stop, han synes det er, det er fint. Jeg har sagt stop, han synes det er, det er okay, han er... Hallo? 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 Ja, du er i logbog. Venter du lige på mig? Og jeg ligger og kører 40 km i time. Okay. Ja. Men skriver du log på, før du kører? Nej, jeg skriver først, når jeg er færdig med at køre. Der står alt ting om brændstof, man har brugt alt det der. Så I tog i samme plan, eller? Nej. Eller...
vi snakkede ikke om, men så sagde jeg bare stop, og så siger, så sagde jeg til ham, jeg kan, hvad hedder det, så sagde jeg. Jo, det sagde jeg, det der, vi prøvede i går, det der med, hvis jeg stopper, jeg kan ikke holde det, som jeg lover, og så synes jeg, det var okay, og så se, hvad fremtiden bringer. Nej, det jo, jeg kan ikke love noget, så det, jeg bare sagt stop, så jeg kan ikke love noget, så det, nej. Jeg skal bare finde ud af, hvad jeg skal. Bare lige se og tænke, hvad jeg skal. Ja, min søster er hjemme. Nej, de er på arbejde. Min mor kommer snart hjem. Klokken 3. Nu har jeg kørt 1000 km. Hallo? Hallo? Okay, I kan godt høre mig. Hvad var det nu, jeg sagde det? Hvad det var, jeg sagde det før, hvor det var nu, lå hen, hvad var det, jeg sagde?
Hvad har I mødt nogen på vejen? The Recall. Hvad? The Recall. Det er jo det, der hedder Wait Call, ja. Ved I, hvad det der wait call er? Hvad? Snakker du med os, eller snakker du på Skype? Hvad wait call er?
Hallo? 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 Wo kommt denn einen hin? Buddy disconnected from your channel. User joined your channel. Hello? User left your channel.
nu din fucking vogn. Thank you.